Om søndagen prædiker præsten i kirken. Det sker også i Gellerup Kirke. Mens præsten prædiker i Gellerup Kirke, sker der noget spændende i kirkens kælder. Her holder frivillige børnetræf for de børn, der har lyst til at være med. Men hvad laver man til børnetræf? Og hvem kan egentlig stå for det? Det vil denne video forsøge at give et svar på. Vi skal møde 2 personer, Bjarke og Gurli, der på hver deres måde står for at holde børnetræf en gang imellem. Her er Bjarke. Bjarke er leder til Gellerup Kirkes børnetræf. Bjarke er et stort legebarn, og derfor kan Bjarke godt lide at lege sig igennem børnetræf. Når Bjarke skal fortælle børnene historier fra Bibelen, er der forskellige metoder, han kan bruge af. For eksempel har han en søndag lavet et lille skuespil over en historie. Børnene fik så lov at være med i Bjarkes skuespil, hvilket de synes var super sjovt. Samtidig bruger Bjarke flanellografen til at fortælle historier fra Bibelen som et dukketeater. Bjarke er ikke den store sanger. Til gengæld kan han godt lide at danse. Derfor sætter han fakter til sangene og danser med børnene. Så gør det ikke så meget, at sangen ikke lyder som englesang. Når Bjarke har fortalt historier fra Bibelen, synes han, at børnene skal lege med lige hvad de har lyst til. Så får Bjarke nemlig også lov at lege med. Her er Gurli. Gurli er også leder til Gellerup Kirkes børnetræf. Gurli kan godt lide at være kreativ, og derfor laver Gurli kreative ting til børnetræf. Når Gurli skal fortælle børnene historier fra Bibelen, har hun ofte tegnet eller malet historien, mens hun fortæller. Gurli kan godt lide at have ting i hænderne. Det giver hende en bedre forståelse for historien, og derfor har Gurli nogle gange ting med, der understøtter historien, og som børnene også kan få i hænderne. Gurli har for eksempel haft en olielampe med, for at fortælle historien om de 10 brudepiger. Når Gurli er færdig med at fortælle historier fra Bibelen, elsker hun at lave noget kreativt sammen med børnene. Gurli har for eksempel lavet trylledej, klippet klistret, tegnet og malet sammen med børnene. Nogle gange hører de historier fra Bibelen på bånd, mens de er kreative. Andre gange sidder de bare og hyggesnakker. Bjarke og Gurli er 2 eksempler på, hvad man kan lave med børnene til børnetræf i Gellerup Kirke. I starten var både Bjarke og Gurli meget usikre på, om de nu også var gode nok til at holde børnetræf. Men jo flere gange de har gjort det, jo mere sikre er de blevet i det. Er du kreativ, et stort legebarn eller noget helt tredje, og har du lyst til at være med til at lave børnetræf, så kom og vær med. Du kan helt sikkert bruges.